I dag hører vi om så mange mål. Vi hører om FN's verdensmål, klimamål og alle de her mål, der bliver sat op for os alle sammen rundt omkring. Men hvad betyder det rent lokalt i et boligselskab i Midtjylland? Vi følger boligselskabet Fru Højgaard for at se, hvad verdensmålene betyder for dem. I arbejder med klima- og verdensmålene, men hvad betyder det konkret for jer? Jamen altså, det betyder for eksempel, at vi forsøger at tænke det ind i forbindelse med vores byggeriprojekter, fordi vi ved jo godt, at der er rigtig meget af det affald, der bliver produceret rundt omkring, det stammer faktisk fra byggeri. Og derfor er det jo utrolig vigtigt, at vi hele tiden har ops på, at dels at vi håndterer affald korrekt i forbindelse med vores byggeprojekter, men også at vi bruger de rigtige produkter. Og boligselskabet har en målsætning om at opfylde verdensmål. Og hvis jeg skal være lidt fræk, så kan jeg sige, at det har vi hørt mange gange. Ja. Tidligere. Det er der mange, der gerne vil. Ja. Ja, hvad gør vi? Jeg tror, vi har prøvet at omsætte det sådan til at snakke om grøn og social og økonomisk bæredygtighed, sådan i bred forstand. Og så skæler vi til verdensmålene. Og det kan for eksempel være SIND, der kommer med et projekt, de gerne vil lave for vores beboere, hvor de vil oplyse om psykisk sygdom og sårbarhed. Og så går vi ind og laver et projekt med dem og måske søger penge til det og får lavet en masse workshops, vi får ud til beboerne. Det er sådan en af dem, men det kan også være at få en teaterforestilling ud i vores boligområde. Vi har samarbejdet med Team Teateret, hvor de simpelthen har samlet fortællinger ud i vores boligområder. FN's verdensmål gør en forskel helt lokalt. Vi dykker ned i et boligselskab i Midtjylland. Boligselskabet Fru Højgaard i Herning. Jeg er svært ved at sige de der ting om klimaet, fordi at det er så diffust, hvad vi kan. Ja. Stadigvæk. Altså, det er så nyt for os, hvad vi... Fordi jeg kunne godt se for mig, at vi havde simpelthen sådan nogle nul-energi boligområder. Det ville da være fantastisk. At det gik i et, men det er også det, hvad er smartest at gøre. Vi havde snakken her. Jamen, skal vi bare købe et kæmpe stort stykke skov? Altså købe aflad på ja. En eller anden måde for det. Og så tænkte jeg, det er faktisk det billigste. Altså vi har egentlig brug for, at der kommer nogen udefra og siger, jamen det bedste, I sådan set kan gøre, det er at investere i skov herover og så fortsætte med det, I gør nu, og så hen ad vejen renovere lige så stille. Eller der var en, der kom og sagde, jamen der skal bare sats på, at alle vinduer, de skal skiftes. Alle tage skal efterisoleres, der skal du et eller andet. Og det er det, man satser på. Og der har vi jo nok brug for, at der kommer nogen, der er nogen på et meget højere plan, eller at man går ind fra Landsbyggefonden og siger, vi støtter det her. Ja. Det er det, I kan få støtte til at gøre. Fordi hvis man skal bygge nul energi, ja. Så skal reglerne laves om. Det kan I ikke få lov til Nej. I dag. I skal sådan set bygge noget, der ikke er nul energi. Jamen, vi kan jo i hvert fald ikke gøre, altså hvis vi kunne gøre det for pengene, og holde huslejen ned og gøre alt det der, jamen så tror jeg da vel, vi kunne få lov til at gøre det, ikke også? Det kunne vi jo godt. Men det er bare dyrere, det er også dyrere at bruge bæredygtige materialer. Altså man kan jo, der er jo også hele spørgsmålet omkring, hvad er det for nogle materialer, vi putter ind i vores byggerier? Ja. Hvad er det, vi bruger? Der er jo nogen, der er mere, hvis du går det led tilbage og kigger, jamen hvor belastende er det at producere det her element, du putter ind i vores byggeri, det bør vi jo også gå tilbage og kigge på, altså hvis det skal være helt rigtigt. Så det der med at se det hele i en sammenhæng, og med producenterne, det er jo der, hvor man jo mener, vi som sektor skal gå ind og arbejde hele sektoren sammen, altså hvor det er svært som enkelt boligselskab i et lille byggeri
at gå ind og kigge på det. Men at du, altså det er hele den der del, hvor det ikke kun handler om energibesparelser efter eller isolering og så videre, men at kigge på, hvad er det for nogle produkter. Vi havde snakket om hårde hvidevarer. Hvorfor holder et komfur maks 10 år? En gang der holdt det 25 år. Der er et eller andet, og selve det at producere det, og få det ind og smide det ud igen, det affald, vi producerer, jamen hvorfor skal vi ud og snakke med producenterne om, ja, vi vil faktisk have et komfur, der holder 25 år. Ja. Og så vil vi gerne give dem mere for det. Altså, der er jo rigtig mange ting, hvor man kunne gå ind og arbejde, fordi at vi køber jo også ret store mængder, når vi køber noget. Men det er stadigvæk, kan vi ikke stå alene som boligselskab. Man arbejder også med etagebyggeri i træ og, ja, og sådan nogle ting. Ja. Det var også noget, man kunne gøre. Og der er mange spørgsmål om det også, fordi hvor bæredygtigt er det træhus i Danmark, og med det klima, vi har og sådan noget, hvor længe holder det, rådner det, og hvordan, altså der er rigtig mange spørgsmål om, nu er det et område, som jeg ved ikke så meget om byggeri, skal sige, og materialer og alt det der. Men der er rigtig mange spændende ting i gang, forsøg og rigtig mange fine træbyggerier, virkelig fine træbyggerier rundt omkring. Men tallene på dem, sådan på lang sigt, hvor klimavenlige er de, det ved jeg ikke. Jeg kender ikke de undersøgelser af det. Morten, der sidder her, han arbejder jo med alle byggeri og sådan noget, og ved en hel del. Ja. Han kunne være rigtig god at snakke med. Ja. Jeg tænker faktisk i forhold til drift, altså det er jo sådan lidt sjovt, fordi Kjell, han har jo gået så stille med det. Altså vi har knap nok, men han har jo lavet helt vildt mange ting. Altså da vi kom til at sidde og snakke om det her, hvad han gennem årene har lavet af forbedringer, som kunne være vildt interessant, og sådan i forhold til klima at have målt på, det kunne virkelig være spændende. Ja. Men han har haft det, opmærksomheden på den hele tiden, men det er jo ikke blevet markedsført som... Nej, men det har gjort en forskel. Ja. Ja. Men det er jo, der er rigtig mange ting i det, som er interessante. Det er, fordi de selv har den der indstilling, og det er det, jeg har sådan lidt med de her områder. Altså, jeg synes, det er jo her, man nogle steder finder den største rummelighed. Ja. Den allerstørste rummelighed over for forskelligheder, ikke? Ja. Det altså, ja, lige nøjagtigt det der, som man ikke fanger op. Ja. Når man bare hører et nyhedsindslag fra en... Nej, det er jo... ja. Altså, der hører man jo bare den trælse historie, ikke? Ja. Og der foregår der jo, altså, der er også, ja, som du siger, teaterprojekter og alle mulige ting og sager, som kunne være en del af den gode historie. Ja, jamen, der er så mange fine ting derude. Og jeg tænker, alt det frivillige, de driver, altså alle de kræfter og alt det arbejde, der ligger i det derude, jamen, det er helt vildt. Det yder jeg i hvert fald ikke selv, selvom jeg selv er frivillig nogen sted. Men når jeg ser, hvordan de knokler derude, det er... jeg synes, det er fantastisk. Ja. Udover at det var meget smukt i morges, så var det også meget diset. I hvert fald, når man kom kørende på motorvejen mellem Holstebro og Herning, så sådan ud over markerne, så kunne man sådan se motorkunden brygger, som vi siger. Disen, den stod sådan et stykke oppe der. Det var meget, meget smukt. Der dukker af disen min fædrende jord. 367. En gammel Jeppe Aakjær tekst. Ja, det vidste jeg, du vidste. Det er nemlig rigtigt, ja. Og så er der faktisk to melodier til den sang. Og det er aldrig til at vide, hvad det er for en melodi, man kender ude i de forskellige egne af Danmark. Men den, jeg kender, det er den her, der siger sådan her. Er det den, I kender også? Det var heldigt. Ja,
Ellers havde vi taget den anden, selvfølgelig. Super. Ja, det er den, ikke også? Den er frisk. Og der dukker han i sin fædrende dejligt. Kan vide, hvad der sker, hvis I overdriver teksten i næste vers? Altså virkelig artikulere rigtig meget. Prøv lige det en gang. Oh. Sådan. Super godt. Så bliver det mega godt. Hvis I så både står op og artikulerer rigtig godt, så bliver det simpelthen bare lige, som det skal være. Og tænke mig at høre, kan I selv høre det, at der sker en forbedring, når man virkelig prøver at arbejde med teksten, og når man kommer op og stå, fordi ja, lige præcis, det er jo kroppen, vi bruger til at synge med, så hvis vi sidder og synger sammen her over en sangbog, ikke også, og man kigger herned, så et tip til, når man sidder ned og synger, det kunne også være, at man lige husker at tage sangbogen herop, men jeg ved godt, det er lidt hård ved armene, det er nemmest at, men det gør en verden til forskel, og jeg kunne virkelig høre forskel heroppe, hvor jeg sidder. Og jeg sad og spekulerer på, jeg synes ikke, jeg har set dig i svømmehallen, men det er så, fordi du var gået bag kulisserne. Jeg har gået ned i kælderen det meste af tiden, ja. Ja, ja. Ej, jeg har også været op, fordi der er jo opgaver. Ja, op, ja selvfølgelig. Men 90%. Du er ikke en af dem, der har stået og... Ej, jeg er livredder. Livredder. Ja, ej, de tager vel heller ikke imod tøjet længere, som de gør i gang. Nej. Ja. De er selv tjent med skab og sådan noget i dag, så ja, ja. Det er sket en masse dernede, så ja. Men ja, han er god orden, ikke? Ja. Og så har jeg været brandmand også sammen med herinde i Herren, ja, okay. I 13 år. Så
det er nok også der at starte som 11 år med at arbejde ud på gården. Min far måtte have en gård der. Der fik du også lov til at løfte 25 kilo sækker. Og det er derfor arme og skuldre, de er smager det der. Altså, dengang, det var ikke noget, der sagde, kan du gøre det? Nej, det gør du hende. Ja. Nej, i gamle dage, der var man jo nedslidt som 40 år. Ja, ja, og det er jo også. Altså, ja, ja. Ej, som 40 år, men det kunne jo at melde sig dengang på 12 år tilbage. Ja. Og det var simpelthen så hårdt, så jeg tog stærke piller, og man ikke købte bil og sådan noget. Puh, ja. Men så fandt de så ud af at få det doseret, sådan at man havde en hverdag, man kunne få det at fungere, og stadigvæk være normal, hvis man kan sige sådan. Ja. Og det er dejligt, og det kører fantastisk. Ja. Så det er også en positiv for mig. Men, fordi jeg, så vi kan godt glæde os over, at der er en lægevidenskab, der trods alt har forstand på nogle ting efterhånden. Ja, de er dygtige. Ja. Og så det er også fordi, det var slidt i 18, der fik jeg en ny hoft, og det drillet, den hoppede ud 2 gange. Okay. Og det kan jeg godt lige sige, det gør af, og det gør rigtig af. Ja. Men det fik de også styr på. Ja. Og fik den sidste gang, der knækkede knogleben, så var det nødt til at sætte en længere stang ind, for at få det til at fungere sådan, at det kunne gro ordentligt sammen igen. Og så satte de noget spændbånd og noget på for at holde det sammen der. Og det gik jo 2-3 uger, og så begyndte det at gå ondt igen til, nej, skal jeg nu? Hvad nu? Så ringede jeg så til ham, der havde lavet det her, jeg havde fået hans nummer, hvis der var noget problem med den første par måneder, så skulle jeg ringe direkte til overlægen. Og så siger han, så er vi nødt til at have det op igen. Så, hvad skal der ske? Jamen, vi er nødt til at have det åbent for at se, hvad der er derinde. Så viser det sig, at de der spændbånd, han sammen omkring, de har jo gået på tændelse omkring de der. Ja. Så var de nødt til at pille dem 5 spændbånd ud igen. Og så lukke igen. Og så skulle jeg så hjem om lørdagen. Og da de sagde, at prøve alt det der, så kommer han ind lørdag tidlig morgen, så siger han, du skal indstille på, at du skal hjem. Du skal være her i 3 uger. Så siger han, nej, det skal jeg da i hvert fald ikke. Jo, det skal du. Du har fået stafelokokker. Okay. Så du skal i behandling, du skal i antibiotika i 3 uger, for at slå dem væk. Ja. Så lader jeg det op i 3 uger igen. Ja. Så kan man ved, hvor mange huller der er i sådan en sygehusloft. Ja, du kendte dem alle sammen. Ja, hold da op. Det er forfærdeligt. Ja. Men der er jo ikke noget at gøre. Nej. Så. Så kroppen, den blev brugt godt? Det kunne du tro. Den blev renset igennem. Indtil, ja. Ja, jeg tænker også, at din krop er blevet brugt godt igennem årene, indtil den så ikke vil mere. Ja, ja. Men den er simpelthen slidt op. Altså. Ja, ja. Jamen, du startede som 11-årig altså, med at løfte sådan nogle sækker. Altså. Ja. I dag, der må du løfte 5 kilo. Nej. Altså, nej. En stor voksen mand. Nej. Med den. Og så, jamen, så hjælper man jo til hjemme, men så kommer man op der, hvor man går have en cykel, ikke? Og så spurgte den gamle, ja, kan man få en cykel? Jeg fik det sagt, men det er nok sagt, så må du jo tjene penge hen ved naboen. Og så er jo hen og samlet sten hen på hans mark og fik, jeg tror det var 4 kroner i ugen eller sådan noget. Ja. Og så sparer der sammen til en cykel. Ja. Og så kørte det så. Det var jo så sjovt at tjene penge også. Så det udvikledes jo. Så havde man en job der, og så kørte man en maskinstation, og så tog man en vævejob op på Arnette i Borden, hvor man vævede. Og så kom så til Herning i 79 og blev brandmand og startede ud på renseanlæg som arbejdsmand derude. Den har været uden på og sige, puh, ja, det er en grim arbejde. Ja. Og så kom en stilling ned i Sømmehallen som pedel dernede. Den søgte så og fik den. Ja. Jeg har søgt en lidt job, altså jeg har ikke skiftet sådan en job. Jeg har været i Herning Kommune siden 79. Ja. Så det er ikke sådan, at jeg har skiftet. Men det er sjovt, at jeg har søgt nogle job, så har jeg altid fået dem. Ja. Du har den her sidste job her. Der er jo 9 ansøgninger på den der tekniske job til mig. Ja. Og den fik jeg, altså. Ja. Men det er klart, jeg har jo en god vin omkring vandbehandling og sådan noget. Så. Ja. Men alligevel. Ja, ja. Ja. Det er da lidt stolt af også, at man kan stadigvæk slås med unge om at tage en job. Ja. Så. Det er dejligt. Ja, men du har en bred viden bag dig. Ja, det her, det må jeg sige. Det kan jo mange ting i hvert fald. Ja, ja. Så, det er også lige mig. Ja. Så.
Så det får boligselskabet glæde af nu? Ja, det er håbentlig. Og så beboerne. Ja. Det er jo nok dem, der får det. Den største glæde ved, at de kan tilbyde, at der er sådan nogen. Ja. Om det er den ene eller anden hjælp. Men det er fantastisk, at man får sat sådan noget i gang, at jeg ved ikke, hvem der har fundet på den idé at lave sådan en social visevært, men det er fantastisk, synes jeg. Ja. Det er der ikke ret mange, der har. Nej, nej. Ja, meget bekendt i hvert fald. Nej. Nej. Ja, det er en god ordning. Ja. Ja. Bestemt. Ja. Jeg tænker, det er altid dejligt at synge noget, man kan, men det er også nogle gange dejligt at lære noget andet, ikke også? Ja. Men barndommens land, den kommer man ikke udenom. Den er smuk, smuk. Det, at man bor i et almennyttigt boligbyggeri, giver vel også en eller anden fornemmelse af, at man er sammen i samme båd? Jo, men det var faktisk noget, inden det gik op for mig, at det var sådan, det fungerede. Og til at starte med, der kunne jeg godt synes, at der var skide mange irriterende regler. Men efterhånden så kan jeg jo godt se, når jeg sådan sammenligner min egen afdeling med dem, der ligger på privat basis, ude hvor jeg bor, at vores afdeling bliver holdt meget pæn. Altså, der er ikke noget vaklen i lederne, der bliver pæn holdt udenfor og fejet og slået græs. Og, ja, nu har vi så fået robotplæneklipper næsten alle sammen, tror jeg. Så nu er det i hvert fald ikke græsset, der står og gror. Men det kan godt hænge, synes jeg, ved det private, at det ikke ser så pænt og velholdt ud. Ja, der handler det selvfølgelig om at lave et overskud forretningsmæssigt. Jamen det gør det jo, det jo ikke hos os. Altså nej. Vi skal jo ikke tjene penge på det. Nej. Der betaler man for det, man får. Ja. Og jamen, jeg tror, det langt de fleste, de sætter stor pris på, at det ser pænt ud, ikke også? Ja. Og altså er der noget, så får vi jo hjælp næsten omgående, ikke også? Altså, der er jo ikke fordi vi har overskud af en masse ressourcer, vel, men der er ligesom styr på at få det kanaliseret ud, at nu er der altså noget, der lige skal, det skal klares der i dag, og så bliver det det. Ja. Og det er så noget, jeg sætter pris på. Som beboer. Ja. Og det tror jeg, alle beboere gør. FN's verdensmål gør en forskel. Helt lokalt. Kanal Vest følger boligselskabet Frohøjgård, for der er rigtig meget, vi kan gøre for hinanden og for klimaet.